Jamen, Bruce, lad os starte med, hvordan er det at være tilbage? Det er altid dejligt, og især nu her, hvor vi kommer tilbage fra hvad hedder det, en titel, så er det sgu, så er der godt humør på efter en ja, det vil jeg ikke sige en lang ferie, men en god ferie i hvert fald. En velfortjent ferie til alle sammen, så der er godt humør på, og der bliver talt meget. Du var med til at spille et mesterskab hjem til Brøndby som højre vingebak. Havde du i din vildeste fantasi forestillet dig det? Nej, det havde jeg godt nok ikke. Altså, nu var jeg en lille smule involveret i 17-18, men for det første havde jeg ikke regnet med vingebakken, som vi snakkede om tidligere. For det andet så jeg slet ikke i min vildeste fantasi troet, at vi skulle gå hen og tage et mesterskab i den her sæson, i forrige sæson. Det har været helt vanvittigt. Det har været en rutsjebanetur, der har både været op- og nedture hele vejen igennem, men vi er nået ud med en kæmpe forløsning. Altså, det har bare været en trup, der har stået sammen hele vejen igennem. Bare rykket sammen i bussen, og det har brændt lidt på. Og så har vi jo bare kæmpet vores chance, jo, og det viser sig at have været positivt, rigtig positivt her til sidst, og det er totalt, jeg er virkelig stolt af at være en del af i hvert fald. Og hvor meget har det givet dig rygsækken i forhold til nu at kunne gå ind og spille en sæson, et gruppespil, så, altså på den her position, hvor du har brudt igennem det? Altså, det har givet mig voldsomt meget. Altså, en ting er, at man har fået lov til at spille mere på den her position, og har været med til også at bidrage. Altså, det giver jo også egentlig et kæmpe boost. Men bare den selvtillid, man kommer tilbage med, som jeg også sagde før, der er godt humør på, alle er glade, der bliver snakket kone, der kommer måske nogen ind, der er nogen, der rører ud, det ved man ikke, men stemningen er bare positiv. Der bliver ikke tænkt så meget over ting lige nu, der bare er kæmpe godt humør på alle spillere, og alle, du kan mærke den selvtillid, der er, og folk glæder sig bare til at komme ud og have den første træning, og ligesom få lov til at mærke bolden igen, fordi at der er, som vi har sagt i gang med hele sidste sæson, der er en kæmpe tro på den her trup, og vi tror på hinanden. Og vi har også bevist jo så, at når vi rykker sammen i bussen, så kan der også ske noget helt fantastisk.